December, det er lysets fest, siges der. Det er julemåneden, og der er kun lidt over 3 uger til juleaften, den store fest. Og så er det også tid til, at man skal have lys på husene, i træerne og hvad ved jeg, og så julebazarerne. Og i Fællerlosens Strøndortea-afdeling, de har afholdt julestue, og det gjorde de om i Fællerlosen i Hyrdestreje. De har fået borgmester Jørgen Petersen til at klippe den røde snor. Jo tak. Det var jo sådan her i morges, så tænkte jeg, at jeg skal jo forberede mig, når jeg skal til sådan noget her. Det kan jeg ikke lade være med, så jeg gik jo ind og googlede. Og tænkte, så kunne jeg jo på Facebook linke til det, så kunne der være, der kom 1 eller 2 mere, selvom man skal passe på med at reklamere for noget bestemt. Men, men så er titlen, jeg fandt, så tænkte jeg, gud, det er også 10 års jubilæum. Men så får jeg at vide, at det faktisk er 13. gang, så det var altså en 3 år gammel artikel, jeg har linket til. Men ikke desto mindre var den jo rigtig, for den sagde på lørdag, altså i dag, der er der julemarkedet. Og tak til Dorothea og søsterne, må det jo vide, for indsatsen. Sådan der. For 13 år, ja, der bliver afholdt julebazar i Fællerlosen. Det drømmer du til jer, søstrene, der gør det. Hvad er formålet med julemarkedet år efter år? Det er at samle penge ind til velgørende formål i lokalområdet, og måske give en støtte der, hvor det offentlige ikke helt rækker ud, hvor vi så kan gøre en forskel med det penge, vi får ind. Og de doneres altid til noget i lokalområdet. For eksempel, hvad er det, I giver til? Hvem giver I til? Vi giver blandt andet til Frelsens Hær, og vi giver til hospitalsklovnene og til hospice. Og så det er de humanitære, I giver til. Og men I har en masse gevinster. Er det nogen, I selv laver, eller nogen, I går ud og falder på knæ for at få? Det er lidt forskelligt. Nej, vi falder ikke på knæ for dem. Vi køber nogle gevinster for noget af overskuddet fra sidste år, så der er nogle rigtig pæne ting, men der er rigtig mange ting, især det kulinariske, som søstrene selv laver, og også boden med strikketøj og håndarbejde, forklæder og den slags. Det er noget, søstrene selv laver i fritiden og giver til det. Og loppemarkedet, det er også meget søstrene, der får måske en julegave eller fødselsdagsgave, de ikke lige bryder sig så meget om, eller finder nogle gode ting i gemmerne. Og det kommer også herned. Og ellers så samler vi alle sammen. Hvis vi har noget, der kan bruges til juledekorationer, så afleverer vi gerne det. Og har vi lidt lys og sådan, så gør vi også det, fordi det er altså søstrene, der må til lommerne. Og hvor stor lys er tjekken på, sådan I plejer at overrække? Vi plejer altid at have ca. 25.000, og det synes vi faktisk er rigtig flot. Christmas.